بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على حبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه طيبين وطاهرين. يالله سنعون den mest barmhjertige og den mest nådefulde, og med bøn om fred og velsignelse til vores elskede profet Muhammed og hans familie og følgere. Jeg håber, I har en vidunderlig dag derude, også selvom vi stadigvæk kan se frem til nogle uger med nedlukning af store dele af samfundet og de udfordringer, som det nu giver os ved at se i dagligdagen. Vi skal være glade for, at vi trods alt har det langt bedre end så mange andre mennesker ude i verden. Og det er altid godt, i stedet for at kigge opad imod det, som man godt kunne tænke sig, når man er i en situation som den, vi er i, så prøver at tænke på de folk, som har endnu vanskeligere vilkår, end vi selv har. Så får man sådan lidt en følelse af, at ja, det kunne faktisk godt være værre, så derfor er det lidt nemmere at være taknemmelig over det, som vi i det mindste har af muligheder. En af de ting, som Allah påbyder os i islam, det er jo bøn. Og han siger i Koranen, at han har alene skabt ånderne og menneskene, for at vi skal tilbe ham. Og tilbedelse, jamen det foregår selvfølgelig på rigtig mange måder, og man kan sige, hvis man er super dygtig, jamen så er jo alt det, man går og laver, så er det jo tilbedelse. Fordi man gør det i en bestræbelse på at komme nærmere til Allah, eller fordi man ved, at det er noget, som han værdsætter, og som profeten har sagt, den bedste er den, som er mest gavnlig for andre. Så tilbedelse, det kan være mange forskellige ting. Det kan være helt almindelig dagligdags ting. Men der er selvfølgelig også den helt rituelle tilbedelse, bønnen. Og den er altså de fem daglige bønner. Og den er en ufattelig vigtig del af hele vores tilbedelsesmønster. Et mønster, som i øvrigt sigter på noget endnu dybere, fordi når Allah siger, at han har kun skabt os for, at vi skal tilbe ham, så siger han jo et andet sted i Koranen også, at, eller flere steder i Koranen, siger han, at tilbedelsen har til hensigt at give os inderlighed eller fromhed, dybde, nærvær, ydmyghed i vores tilbedelse. Det er ord, som kaldes taqwa. Han siger eksempelvis et sted, jeg har påbudt jer, at I skal faste, så I kan opnå taqwa. Og han siger, tilbe mig, så I kan opnå taqwa. Versen er lidt længere, men nu gør dem lidt korte, så fordi det er jo ikke en oversættelse, det her, det er mere en forklaring til, hvad står der i, sådan, som relaterer til det her emne. Så hensigten med tilbedelsen, det er altså at få en større nærhed til Allah igennem den følelse, som i islamisk terminologi kaldes taqwa. Og det gør vi ved, at den her tilbedelse, den vi forsøger at gøre den så inderlig og så oprigtig som muligt. Altså så det ikke bare bliver en rutinemæssig handling, men så den faktisk får fat inde i hjertet. Og så kan man spørge sig selv, jamen hvorfor er det så vigtigt med det her tilbedelse? Altså, hvorfor skal vi fem gange om dagen bede til Allah? Kan vi ikke bare gøre det en gang imellem? Vil det ikke være godt nok? Lad mig sige det sådan, det er i hvert fald bedre at bede en gang imellem, slet ikke at bede. Det skal der ikke være nogen tvivl om. Men når vi har fået påbudt fem daglige bønner, så er det jo det, vi som muslimer skal leve op til. Og det er altså bare et spørgsmål om prioritering. Det er ikke så vanskeligt. Man kan godt tage de der 5-10 minutter ud nogle gange om dagen og få bedt sine bønner. Det er ikke noget, som er umuligt for langt de fleste af os. Og endda at gøre det til tiden. Selvfølgelig kan der være tidspunkter, hvor man er optaget, man ikke lige kan bede til tiden, men så gør man det lige så tit, man kan, til tiden. Og der, hvor det ikke kan lade sig gøre, jamen så må man jo så samle op på den bøn senere hen. Men hvad er det lige med den her bøn? Ja, se, det er jo sådan, at mennesket er helt naturligt udstyret med tro.
Vi vil som mennesker altid tro på noget, og det har mennesker altid gjort. Så idoliserer man ting. Hvis ikke man tror på en uset Gud, så idoliserer man ting. Så vælger man en guddom, som man så legemliggør i en eller anden form, i kraft af en statue, eller et billede, eller et ikon, et eller andet. Og så er det, man retter sin tilbedelse hen imod. Muligvis, hvor man ikke som sådan tilbeder statuen eller ikonen, men det, som statuen eller ikonen forestiller. Alle de her ting, det er sådan noget, som mennesker altid har gjort. Og det er jo noget, som stadigvæk 90% eller måske mere af hele jordens befolkning gør. Så tro og det med at skulle tilbe noget, det er en fuldstændig grundlæggende del af menneskets natur. Den her tro, som altså er en del af vores indre univers, den har det ligesom med så meget andet, den skal passes og plejes. Den vi får den som ligesom, man kan næsten sige ligesom sådan en lille kim, en lille plante, som vi så skal gøre noget for at den skal have det godt. Og det vi skal gøre for den her lille plante, som hedder tro, det er, at vi skal give den dens næring. Og dens næring består af bøn. Så når vi beder, så nærer vi vores iman, vores tro. Og når vores iman eller vores tro bliver næret og styrket, så får vi mere lyst til at bede. Og så, når vi beder mere, så bliver den endnu mere styrket, og så får vi endnu mere lyst til at bede, og så bliver den endnu mere styrket igen, og så videre, og så videre. Så bøn er med til at sikre, at vi igennem vores liv bliver mere og mere nærværende og intense i vores tilbedelse, og på den måde nærmer os Allah. Allah er hele tiden tæt på, som man siger et sted i Koranen, jeg er tættere på jer end jeres egen halspuls over. Så Allah er der. Det er os, som ikke er der. Vi er fjerne, vi er distraheret, vi er alle mulige andre steder, men Allah er der. Bønnen er så det, som kan, altså det fineste værktøj til at ligesom få os gjort nærværende, få os på plads i forhold til vores skaber. Så derfor er bønnen så væsentlig, fordi man kan også sige, ligesom når man har en potteplante stående derhjemme, hvis man så ikke giver den vand, som jo er sammen med den jord, den står i, er det, som potteplanten lever af, jamen så vil den, fordi vandet forhindrer den, eller mangel på vand forhindrer den i at optage næring fra jorden, så vil den dø stille og roligt, og til sidst vil den være helt væk, og man kan måske ikke få liv i den igen. Sådan er det også med vores tro, vores iman. Bønnen er det, som nærer vores iman. På en sådan måde, så den bliver stærkere og stærkere og stærkere, og vi bliver mere og mere opmærksomme og intense i vores tilbedelse. Men hvis vi holder op med at give den dens næring, så vil vores iman falde og falde og falde og falde. For til sidst måske helt at være væk, og slet ikke være til at kalde til liv igen. Derfor er bønnen så vigtig. Så selvom vi måske synes, at det er lidt, jamen altså 5 gange om dagen, kan det ikke være 3, kan det ikke være, altså hvorfor lige det der? Det er det antal, vi har fået. Der er ikke så meget at sige til det. Det er det antal, vi har fået. Hvis man vil Allah, hvis man vil sit eget bedste, jamen så er de der 5 bønner altså ikke særlig meget. Så er det bare med at komme i gang. Hvis ikke man er i gang allerede, så er det bare med at komme i gang. Og hvis man er i gang, så er det bare med at holde fast. Fordi bøn er jo også noget, som hvis man fastholder det, jamen så har det en fantastisk virkning. Det er ikke noget, der virker fra den ene gang til den anden, men hen over årene, så har bøn altså bare så stor en effekt.
på vores indre tilstand, så det er helt ubeskriveligt. Må Allah holde vores fødder og vores hjerter fast på Sirat al-Mustaqim, den vej, som han har vist, igennem alle sine profeter og sendebud, igennem alle tider. Og må han lade vores iman, vores tro, blive styrket, og vores praksis, daglig praksis, blive styrket. Og må han give os styrke og sammenhold igennem vores tro. Og må han give jer alle sammen en vidunderlig dag og en vidunderlig uge. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.